Så er vi ved Bokelund ved Smålands Stena, Islaveds Kommune, Jönköpings län, ca. 155 km fra Helsingborg, 210 stykker fra Malmø, 5 km uden for Smålands Stena by med gode indkøbsmuligheder, 25 til Islaved, 35 eller 30 stykker cirka til cowboybyen High Chaparral, og så er der en 45 km til skibakkerne på Isaberg, hvor der også er gode sommeraktiviteter. Så er der 1 km cirka til en pænt stor sø, Stora Iglasø, og 500 meter til en mindre sø, der hedder Lilla Iglasøen. Grunden her er på 1289 kvadratmeter, og som man kan se, ligger ved en lille utrafikeret grusvej. Flotte stengærer, udsigt over græsenge og ingen naboer overhovedet. Der er en 350 meter fugleflugtslinje til nærmeste nabo i alle retninger. Så det er virkelig stille og uforstyrret. Ingen trafik forbi, andet end de meget få, der bor her langs vejen. Men der går en jernbane ca. 500 meter herfra, dog meget let trafikeret. Det handler om 6-8 stykker om dagen. Og der kan man høre, når de lige kommer forbi. Men det er et lille tog, der lige har en lille fløjte, og så er den forbi. Så det er ikke noget stort problem. Huset, som man kan se, rigtig hyggeligt torp fra tidligt 1800-tal. Bokelund, som sagt. Det er primitivt, løbende renoveret de seneste 22 år af nuværende ejere. Taget er ældre, som man kan se. Det er gamle tegl, men undertaget er skiftet, og de gamle tegl lagt på igen der i 94. Så er huset bygget lidt til med en knast i 97, og der skal man lige have støttet det lidt op, fordi at der er lidt for langt mellem spærrene, og det kan man mærke, når man går derinde, at det gynger lidt meget. Men det kan man jo lave om på, hvis man synes, eller også kan man leve med det, som det er. Der sker ikke noget ved det, andet end som sagt, det gynger lidt, når man går der. Pæn stand i øvrigt. Enkeltglasruder, undtagen lige her i tilbygningen, hvor der er termoruder. Yderbeklædningen er skiftet omkring 99, og der er sat vindpap op, men det er ikke isoleret i moderne forstand. Det er jo tømmervæggene, og så er der vindpap, og så er der trappeklædning. Kommer vi rundt på bagsiden, der er tilbygget en pænt stor 15 kvadratmeter cirka overdækket terrasse. Det er jo rart at have sådan en, men som det der er lavet her, så er det selvbyg af varierende kvalitet, og noget af det vil man nok vælge at lave om, men det hele fungerer som det er. Kan bruge det som en start, og så kan man gå og pusle med det, ligesom nuværende ejere har gjort i alle år. Vandbrønd kan man se med håndpumpe. Der er så en, kan man sætte en pumpe til, 12 volts pumpe til, pumpe vand ind i en beholder ind i badeværelset, varme vand på brændekomfuret, og så kan man få brusebad. Så det fungerer på sin lidt primitive måde. Afløbet er derimod ikke godkendt, så det må man regne med, at det skal laves om. Der er tilbud på 35.000 plus moms, svenske, for at lave et godkendt afløb, trekammerbrønd med infiltration. Og der kan man jo så også koble WC til, når man er i gang. Nu i dag er der udedas og sådan et indvendigt porta-potti toiletsystem. Og det har kommunen altså ikke godkendt, og man har til en gang i starten af 2017 til rent faktisk at have lavet om på det. Skorstenen må man regne med skal mures om over tag. Det er måske lidt svært at se, men den trænger til en kærlig hånd, og skal man nok sætte sådan et rør, isokernrør eller lignende, ned i piberne, ned til pejsen og til brændkomfuret. Men her er det jo beliggenheden, det handler om. Rigtig meget charme af både hus og sted. Naturskønt område, kuperet, rigtig mange oplevelsesmuligheder inden for meget nær køreafstand. Og et hus, der faktisk er rimelig let at bruge på sin lidt primitive måde. Der er solceller, og der er 12 volt, og der er gas. Der er køleskab og alle de ting, man nu skal have. Der er sådan en Solarventi solvarmeanlæg, der lige ventilerer lidt og giver en lille smule varme. Så er der sådan en gammel skurvogn, indrettet til gæsteværelse. Den er ikke så stor, men der er lige plads til et par køjesenge. Så er der et udhus på 20 cirka. Plads til brænder og den slags. Der er tag fra 2010 på den. Lige den hurtige kig der.
Og så er der udhuset dernede. Der er også en gammel jordkælder. Kommer vi ikke lige ind, fordi der, døren har det ikke så godt. Og til sidst ude, der er så som sagt, som der er billeder af indenfra. Men en virkelig ødegård af den gamle skole. Man skal kunne lide, at det er lidt primitivt. Og som sagt, få lavet et godkendt afløb på et tidspunkt. Der er jo ikke strøm i normal forstand. Men det er heller ikke nødvendigt. Man kan sagtens have WC og bad og det hele på alternativ vis med solceller, batterier og gas. Men så går vi lige indenfor og kigger. Så kigger vi indenfor i Bokelund ved Småland Stener til den hyggelige lille entré. En dobbeltdør fra veranda. Trægulv, kommode, hyggelige tapeter. Rigtig hyggelig stemning i hele huset. Forholdsvis god loftshøjde i stueetagen. Der er 2 meter og 10-20 stykker cirka. Op på loftet er der lavere, men det ser vi lige til sidst. Så kommer vi ind i stuen. Igen, rigtig hyggelig stil. Bemalede skabelonplanter i sådan nogle små firkanter. Stammer fra forrige ejer. Rigtig god stemning, rigtig hyggelig. God, stor spiseplads. Sofa. Enkeltglasruder i den her del, der er dobbeltglas i den tilbyggede del. Så ser vi snart et øjeblik. Strøm er der jo ikke på traditionel vis. Til gengæld, som man kan se, masser af stearinlys, petroleumslamper, og så er der 12 volts elektrisk lys med solceller og batteri. Og det kan man jo udvide lige så meget, man synes. Man kan også sagtens sætte, ja, man kan få det helt moderne i princippet med 12 volt batterier, solceller, gas og en generator, som der også er ude i udhuset. Stor, flot pejs. Skorstenen er ældre. Der har ikke været skorstensfejl i lang tid, og der må man regne med, at skorstenen skal mures om over tag, og der skal nok sættes rør i skorstenen. Er min mavefornemmelse i hvert fald. Der sidder sådan en lille blæser. Det er fra den udvendige SolarVenti ventilationsanlæg, som både varmer lidt og giver lidt omsætning i huset, når man ikke er her. Så går vi videre ind i køkkenet. Der er sådan et laminatgulv, trælaminat. Så er der godt med skabsplads. Hyggelig stil igen, hyggelige tapeter. Farver, rigtig sådan en Carl Larsson stemning. Spisebord. Tallerkenrække. Det gamle ildsted med brændekomfuret. Og så er der den lidt modernere ende her bag døren, vi lige får det op. Der er så gaskomfur, og så er der en vask. Og der er elektrisk pumpe, man trykker på knappen, og så der, kommer der vand i hanen. Og afløbet er bare ud til en stenkiste, der ikke er godkendt i dag. Og sælgerne har fået forelæggende om, at der skal laves et nyt godkendt afløb. Senest en gang til 2017, mener jeg det var. Og der kunne man så vælge at sætte WC og alt den slags ting til, når man gør det. Eller så kan man vælge at lave forbrændingstoilet eller nogle af de alternativer, der findes. Fadbord, køleskab, plads til opbevaring. Man kan se, man har sat nogle enkelte 230 volts kontakter, som man så kører med generatoren, hvis man skal støvsuge og den slags ting. Og ellers er det 12 volt lys, fordelt under det meste af huset. Og så betonslamperne, som sagt. Så kommer vi ud i den tilbyggede del omkring 1997. Det er selvbyg, og man kan mærke, at gulvet det gynger og buler, fordi man simpelthen har valgt ikke tilstrækkeligt, eller man har for lang afstand mellem spærrene, så det simpelthen er blevet lidt vakkelvornt. Men det kunne man løfte op, der er vinyl på gulvet. Hvis man ville løfte gulvet op og lægge et rigtigt trægulv, og samtidig forstærke det og lægge nogle flere forstærkninger ind, så det ikke gynger, så kunne man gøre det. Men der er ikke noget fugt, der er ikke noget problem nedenunder, det er bare lidt ustadigt. Og så kommer vi ind i badeværelset. Det er også i tilbygningen. Samme historie der. Vinyl på gulvet. Gynger lidt gulvet. Der er porta-potti indedas. Der er også det rigtige udedas, som vi så et udvendigt klip. Gas, varme ovn. Der er vandbeholder, om man kan hælde varmt vand op, og så kører det via en 12-voltspumpe. Så er der bruser her i hjørnet. Så det er lidt storm-p-løsning, men det fungerer. Afløbet som sagt ikke godkendt, så man kan ikke bruge det så lang tid endnu. Der skal laves noget nyt med afløbet. Og jeg vil mene, at badeværelset her skal laves op, fordi der er en fugtlugt,
Og det er meget selvbyg, så man skulle lave sig et rigtigt badeværelse og så få lavet, sat WC ind, når man nu er i gang i forbindelse med at få lavet det nye afløb. Sælger har fået prisforslag på ca. 35.000 svenske plus moms, altså en 50-60.000. Når man regner med, så kommer der et rigtigt trekammerbrønd med infiltration, som er godkendt til WC efter de nye EU-regler. Så er der mellemgangen der, gang døren ud til veranda, og så er der soveværelse nummer 1. Samme pæn stil, hvidbejset træpanel, dobbeltseng, skabe, og der er så termorode i den her del, og det er kun lige de her to værelser. I øvrigt er det det gamle enkeltglas. Men det er nogle pæne, hyggelige værelser, som man kan se. Der er lavet sådan nogle halogenspots, eller LED-spots, 12 volt, og så er der jo stearinlys og patronslamper på resten. Så kommer vi lige rundt til sidste rum. Samme størrelse, også vinyl på gulvet, dobbeltseng. Og samme hyggelige stil. Så forholdsvis rummeligt. Cirka 70 kvadratmeter i stueplan, og så er der indrettet et rum op på første sal, som vi ser lige om et kort øjeblik. Så vil jeg op på loftet, og der er pænt stort, uindrettet soveloftsrum, som man kan se. Vindue nede i den anden ende, enkeltglas. Der er trægulvet af varierende bredde og type, men det kan man bruge som sådan en sommersoveloft. Så er der et indrettet og musesikret rum heroppe. Det er vel sådan 15 kvadratmeter cirka, der er lavt til loftet, 1,75 cirka i midten. Men det gør ikke så meget, at man bare skal op og sove. Børn eller gæsteværelse fungerer det jo fint til. Og det er de samme stil som resten af huset. Hvidbejset træpanel, trægulv, to enkeltsenge inde langs med væggen. Og der kunne sagtens stå en mere, hvis man har brug for pladsen. Så forholdsvis lille hus, men alligevel de der 85 kvadratmeter beboelse, plus mulighed for at indrette noget mere soveloft her på en yderligere 25-30 stykker, hvis man har brug for pladsen.